Er du flad, mand? Nej, jeg er rundt som kugle! Er du flad, mand? Nå, jeg er fed på en god måde. Hvad så, drenge? Kan I lide at være i København? Ja, vi kan godt lide det! Vi er bare i toget lige nu. Og der sker det, at vi ser og spiller sig i bilspilling også med det. Magnus og Minnie, de tager det hele tiden. Skal han kigge på mig? Nej, det er fordi vi har to kameraer, så er mere professionelt. Nå ja, okay. Så skal jeg skifte til at snakke til hver en af dem. Vi er på Føen. Åh, oh, man kan zoome. Jeg er en cyborg. Jeg er en cyborg, Frederik. Jeg er en cyborg. Jeg kan zoome. Så er vi i København. Og man kan virkelig bare mærke, at der er en helt anden tyngdekraft her. Det er så anderledes. Ja, det er helt vildt, du kan. Hej. Jeg hedder Anders. Jeg er fra Vellen, og det er Lav. Hvad er det, Dix? Nej, jeg gider ikke at pigerne med. Nej, ikke pigerne. Det er prestige. Jeg gider ikke at pigerne med i min vlog, vel? Nej, det går ikke. Jannik, han går lige. Jannik, han er min gode ven. Kom, se derovre. Det var ingenting. Jeg hader dig. Nå, du der. Der nede under, der har de sat pigge på, så du ikke kan sidde der. Men så sidder du bare, fuck det, så sætter han bare ovenpå. Det er bare. Hey, har jeg lyst til at se min værelse? Kom med. Det her, det er Frederik. Og her bor jeg, Frederik. Og her bor jeg. Åh, det er mig. Og der bor Jannik, og han er ny. Ny. Og der bor Kasper. Han er gammel. Og der er på Lav. Nede under sengen. Jeg er sengetrollen. Du er Janniks monster under sengen. Nu skal Jannik åbne sin pude. Wow, hvor var det specielt. Hey, hvad så? Så skal vi på Christiania. Yes. Men man må ikke vlogge ind på Christiania, for så bliver de aggressive. Så vi må hellere bare. Der har vi jo Zuluernes ambassade i Danmark. Christiania, hva'? Hvad har du at sige til det? Jeg synes, at vores guide han er rigtig sej, fordi han tog selfie med, jeg skulle væk. Og det var rigtig fedt. Og nu tror jeg lige, vi skal huske at følge med. Åh, oh, det er en Christiania. Har vi lige været i Christiania. Så nu vil jeg gerne spørge, hvordan synes du så, det har været at være i Superbrugsen? Der var trods alt varmere derinde, end der var på Christiania. Det vil jeg sige. Sådan er. Ja. Så skal vi med havnebussen, hva'? Ja, ja. Til operaen. Ja, og må jeg bønne dit video, du. Vi kører solbriller. Vi kører solbrillerstilen i dag. Hvordan er det så at køre med bus? Det er da hyggeligt. Det mangler bare hjulene. Ja, det er sådan rimelig... Hipster. Ja, det er sådan en rimelig hipsterbus, især hjulene på mainstream. Vi er bare på vandet i stedet for. Ja. Jeg ville have gjort det, hvis du havde lige i virkeligheden. Fuck! Der ligger Amalienborg og Mormorkirken. Jeg tror, det er Amalies mormor. Har man så været inde og snolle, eller hvad? De hygge nygge på Islands Brygge. Nå, så har jeg været inde og se teaterkoncert Gasolin. Ja, det var fedt. Var det interessant? Yes. Interessant. Fedt. Det var interessant. Højligt. Laser. Smula. Hold nu kæft. Ja. Ja. Der er ingen, gider at se på dig. Vi vil gerne se på Christiansborg. Og Frederik. Og jeg er en cyborg. Jeg er en cyborg, Frederik. Hvad siger du til det? Det er sejt. Så har vi fået pakket. Skal vi hjem? Er I klar til at komme hjem? Ja. Line, er du klar til at komme hjem? Ja, vi er så klar til at komme hjem. Men vi skal jo ikke hjem endnu, vi skal først i DR-byen. Ja, ja, på museet. DR-byen. Wow.
Og man må faktisk godt tage billeder herinde, selvom det står uden på døren. Man ikke må, hvad sker lige for det? Men der står også ude på døren, man godt må videofilme. Ja, hvad sker lige for det? Det kan være, der står, man bliver overvåget, det ved jeg ikke. Så er rummet, jeg også gerne herhjemme, inde på mit værelse. Ja, det er jo. Jeg må gerne have alle de kameraer. Jeg må også gerne have sådan et rum herhjemme på mit værelse. Så kan jeg lave fredagsshowet hver dag. Okay, nu skal jeg møde en, som har været meget spændt på at være med i min vlog. Hun har snakket om det hele ugen, og nu får du endelig lov til at være med i min vlog. Velkommen til Louise. Hej. Velkommen til Louise. Sig godmorgen. Det er byen. Det er ikke om morgen, men det er en byen. Det er en Dammit! Goddammit! Kasper, Philip, hvor lang tid skal vi hjem nu? Ja, vi skal hjem. Vi skal hjem til min dejlige computer. Skal du også hjem, Lav? Ja, jeg har så lidt bare længere vej hjem end alle de andre, ikke også? Men det går nok med det. Min far kommer hen hjemme. Janik, vi er ikke glad med, om du har langt hjem. Ej, det må du undskylde. Det må du undskylde, Janik. Nå, får du en slikkepind? Hvor fanden er Hvad så, piger? Glæder jer til, vi skal hjem? Piger! Hvad så, piger? Glæder jer til, vi skal hjem? Hej! I svarede ikke på mit spørgsmål. I svarede ikke på mit spørgsmål. Fuck, hvor er de dumme, mand. Oh my gosh. Så går jeg hjemmefra, så går jeg i København, og så sidder vi i Arrivetoget. Ja, og klokken er nu 21.44. 21.45. 44. Vi er i Varde Kaserne, 21.46. Det er lidt næste station. Vi er i Ringkøbing klokken 22. 23. 6. Dut! Farvel. Farvel, blot.